4, 3, 2, 1. Værsgo. På højre 3 og 100. Venstre 5. Venstre 85, top, top, og så er der 60 højre 4, 60 højre 4 og 80, 80, top i højre 5, top i højre 5 og 100, top i højre 5 og 100, top, 80, 80 højre 4, højre 4 i venstre 4, højre 4, top venstre 4 minus 60, 60, 60 chikane ind højre, venstre 3, i venstre 3, straks top i venstre 2, top i venstre 2 og 100, venstre 3, venstre 3 i højre 3, i top 100, så er det højre 3 i venstre 3, højre 3, straks venstre 3, 200, top venstre 4, top venstre 4 og 80, og 80 venstre 4 og 80 venstre 3, venstre 3 straks ny venstre 3 på grus, 60 venstre 3 her, 60 højre 3 lang, højre 3 lang og 80 venstre 5, venstre 5 i venstre 4, i venstre 4 i højre 4, der holder en bil, 80, højre 4, højre 4 i venstre 4 her, 60, ny venstre 4 i top, ny venstre 4 i top og 80, højre 4 i venstre 4, højre 4 i venstre 4 og 80, venstre 1, venstre 1 på asfalt, 60, højre 3, højre 3 og 100, venstre 5, venstre 5 og 80, 80 til top, 80 til top og 60, højre 4 og 80, top, top i højre 5, top i højre 5, højre 5, 100, top, højre 5 her, top, og 80 venstre, højre 4, chikane ind højre, chikane ind højre, sorry, venstre 3, venstre 3, top, top i venstre 2, 100, venstre 3 i højre 3, venstre 3 i højre 3, i top, top 100, højre 3, højre 3 straks venstre 3, 200, top højre, venstre 4, top venstre 4 og 80, venstre 4, venstre 4 og 80, venstre 3, 80, venstre 3, straks ny venstre 3 på grus, 60, højre 3 lang, højre 3 lang og 80, venstre 5, venstre 5 i venstre 4, venstre 5 i venstre 4, i højre 4 og 80, ny højre 4, ny højre 4 i venstre 4 og 60 ny venstre 4, ny venstre 4 i top og 80, top og 80, højre 4 i venstre 4, højre 4 i venstre 4 her og 80, venstre 1 på asfalt, venstre 1 på asfalt og 60, højre 3, højre 3 og 100, venstre 5, venstre 5 og 80, top, 80 til top og 60, højre 4, 60, højre 4 og 80, top, top i højre 5, 100, top, top, og så er der 80, højre 4, højre 4 i top, venstre 4 minus, i top, venstre 4 minus, 60, chikane ind højre, i højre 2, i højre 2, 80, højre 5 over top, højre 5 over top i venstre 3 lang, i venstre 3 lang, 100, lang top i venstre 5, lang top i venstre 5 og 160, 160, højre 2 plus på grus, højre 2 plus på grus og 200,
Venstre 4. Venstre 4 dernede. Så er der 60. Efter venstre 4, så er der 60 højre 2. Der er 60 højre 2 her. Og 60. Venstre 4 lang. Venstre 4 lang over top og 200. 200. Højre 2 i vej til. Højre 2 i vej til. Og 80. Højre 2 her og 80. Top straks venstre 2 plus. Top straks venstre 2 plus i højre 5. Venstre 2 plus her i højre 5. 100. Højre 4. Højre 4 og 80. Højre 4 lang. Højre 4 lang og 80. Top venstre 4. Top venstre 4 i højre 4. I højre 4, i venstre 4. 60. Venstre 3 åbner. Venstre 3 åbner og 60. Venstre 3 åbner og 60. Højre 5 lang. Højre 5 lang og 80. Det er John. Ej, for helvede. Kom. Top venstre 4. Ej, jeg er meget smadret. Venstre 3 lang ned ved 3. Top venstre 4 lukker her. 100. Venstre 3 lang ned. Venstre 3 lang ned. I højre 3 lang på asfalt. I højre 3 lang på asfalt. 120. 120, så hedder den venstre 4. Venstre 4 i top højre 5. Venstre 4 i top højre 5. I venstre 5. I top højre 5. I venstre 5. 120. Lang top. Lang top og 80 højre 5. 80 højre 5. 160. 160. Lang top og 80 højre 3. Lang. 80 højre 3. Lang. 40. Venstre 2. Højre 3 lang 40, venstre 2 plus. Venstre 2 plus 120. Højre 5. Højre 5 straks venstre 5, pas på. Højre 5 straks venstre 5, pas på. 60 venstre 3. Venstre 3 og mål. Venstre 3 og mål og venstre 4 og bremse.